2, 1, go! Fører efter første deltager, men det er meget tæt. Idræt har overtaget føringen. Det er kun søstrene, der er en lille smule bagud nu. Idræt først tilbage i båden. Ej, det er fuldstændig close race. Det er stort set dødt løb mellem Idræt og Humbug. Ingeniørerne på tredjepladsen. Ingeniørerne, der har overtaget føring, og det købte en klar føring. Og så var der ved at være kollision. Ingeniørerne udbygger føringen. Tæt løber på andenpladsen. Idræt, næste deltager. Så ud som om man havde lidt svært ved at finde sit båd. Ingeniører af skolens deltager. Idræt henter ind. Fantastisk spurt af Idræt. Vinder andet heat. Og klar til finalen. Ingeniørhøjskolen. Festudvalget. FUT.